Casa W har vi stort fokus på genbrug, når det er muligt. Jeg kan også godt lide det der med, at man faktisk kan se, at produkterne kan have flere forskellige formål. Et meget godt eksempel er den her skønne puff, som jeg står med her. Lige nu er den uden fyld i. Køber man den med fyld, så får man en dejlig stor blød pude indeni, som gør, at puffen bliver blød at sidde på, eller ligge på, hvis man er hund. Det ser jeg mange tilfælde på, at det egentlig bliver hundens anden hundekurv. Køber man puffen uden fyld, så kan man egentlig selv bestemme, hvad man vil putte i den. Og det kan være alt fra pap til papir til gamle dyner eller vattæpper, hvad man lige har. Det bliver både et møbel, man kan sidde på, men det bliver også et opbevaringsmøbel, som man kan bruge, hvilket måske er særlig rart, hvis man bor småt eller har brug for opbevaring af nogle af de her ting, man kun bruger få gange om året. Så kan man putte sommerdynen eller vattæppet eller andet ind i puffen.